Jo, alle sammen, der har hun her. Og i dag så er det den 11. december, og jeg er godt klar over, at det er det webcam, jeg bruger lige nu. Men min batteri på kameraet, den er ved at, eller den er tør. Så derfor så er jeg nødt til at lave en hurtig webcam ved Lyrlok. Så, det vi har lavet i dag, det var nogle flere mere projektmæssige ting. Vi lavede mere på programmet, applikationen. Og vi sørgede for, at den kørte sådan rimelig fint, og at den virkede tilfredsstillende. Og det gør den sådan rimelig. Man kan faktisk godt spille med den, og det er ret nice, at hvis nu at man ligesom bevæger sig med mobilen, så flytter den sig til sådan nogenlunde på den samme måde der. Så det er i hvert fald det, vi har været i gang med, og lige nu så er vi også i gang med at skrive projektet færdig, eller rapporten undskyld færdig, og bagefter så er det, vi skal rette det hele igennem, og det regner vi med, og det gør jeg næste uge. Og ja, det er jo på fredag, vi skal aflevere den 20. tror jeg det er. Vi skal aflevere den, og der skal vi også aflevere vores program og vores rapport. Så det bliver i hvert fald ved vejs ende. Dog er jeg stadigvæk ekstremt nervøs for, hvordan jeg vil klare mig med i hensyn til algoritme og datastruktur. Fordi at jeg kan ikke give nogen god grund til, hvorfor jeg ringer. Altså, på en måde kan jeg godt give en grund. Men problemet er, at jeg ikke kan løse den selv. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg ikke kan forstå den rigtig, og hvis jeg ikke forstår den rigtig, jamen så er det, fordi at der er et eller andet galt med mine kognitive evner. Eller ja, altså jeg har jo læst bogen, og jeg har været med til alle forelæsningerne, og jeg har lavet alle opgaverne. Og det er sådan her, jeg kommer til at falde i. Og falde i stå, og jeg går i baglås, fordi jeg kan tænke på de metoder at bruge. Og i hvert fald, hvis man, altså det er jo rimelig vigtigt, at jeg kunne tænke på den måde der, algoritmisk. Og det er faktisk en rimelig vigtig ting at gøre. Men igen, hvis man allerede er god til matematik, og kan tænke sådan rimelig sekventielt og logisk, jamen så altså matematisk set, så er det, man er godt på vej til at kunne forstå algoritmik. Og igen, så er der også for eksempel CC, altså Computability og Complexity. Og den bliver også besværlig, fordi det er også opbygget algoritmer. Og det sværeste, det er, at man skal kunne huske de forskellige, eller forstå de forskellige Turing-maskiner, som jeg har haft igennem det hele der semester. Både CFG'er, Turing-maskiner, DFA'er. Ja, generelt algoritmer også, og som vi skal reducere tilbage til. Det er jeg 100% sikker på, at vi kommer med en opgave på. Så det næste, det er MI, Machine Intelligence. Det er også matematikbaseret igen. Så det bliver også et problem. Jeg må faktisk indrømme, at probability, det er lidt svært at forstå. Men man kan godt klare sig, hvis man ligesom forstår, hvordan den, i hvert fald grundlæggende, den fungerer. Så ja, og så er der jo SOE, Software Engineering, det er en mundtlig eksamen også, så det kommer også til at blive spændende at se, hvordan det kommer til at foregå, fordi at igen, jeg er ikke særlig god til at snakke sådan professor, snakke avanceret, så det kommer til at blive også et problem. Jeg ved ikke, hvordan andre folk egentlig prøver at klare sig med det. Altså i teorien, så er det jo, at de implicit bruger de forskellige Gardners teorier og læringsstile, der er. Og nogen, de kan jo bare sidde og game dagen lang, og stadigvæk bare ligesom læse bogen, og så forstå det hele. Mens andre, de er nødt til ligesom at læse bogen, være med til kurserne, og prøve at gøre et eller andet helt tredje, og snakke med folk, og jeg ved ikke hvad. Før de ligesom kan forstå det. Og det er jo så det problemet kommer. Det her er problemet igen. Altså, selvom jeg personligt set, i hvert fald fra matematikkens synspunkt af, eller for matematikkens side af, så er det, at det er svært for mig at forstå tingene. Altså, jeg kan selvfølgelig godt forstå de grundlæggende ting med plus minus og sådan noget der, det er jo logisk nok. Men netop det med at gøre tingene logisk, med hensyn til for eksempel at lave nogle algoritmer, og hvordan de fungerer, hvordan deres eksekvering fungerer, og hvordan de kan bruges i andre sammenhænge, det er der problemet kommer. Hvis I kender til
Jeg kan huske de taksonomiske niveauer. Dem man er nødt til at kunne. Og der kan man ligesom sætte sig selv, hvor man gerne vil være henne jo. Altså i starten af, så er det, man tilærer sig viden. Bagefter så er det, man prøver at forstå viden. Og så bagefter er det, man ligesom går op ad trappen. Og efter det højeste niveau, så er det, man får 12-tallet. Og det er jo det principielt hele uddannelsen handler omkring. Altså ikke bare den her uddannelse, men alle andre uddannelser. Også, jeg vil også regne med, at det også er sådan i USA. Og hvis det ikke er sådan i USA, jamen så er det, at man i hvert fald kan på en måde bruge den her, de her taksonomiske niveauer som skabelon for at kunne bestå de forskellige eksamener. Så ja, det er i hvert fald et problem, at jeg ikke er helt deroppe endnu. Jeg er ikke helt god til at, ligesom, at reflektere og samle op på den viden og ligesom at bruge den andre steder. Og tilpasse den viden, jeg har fået i andre situationer. Så det er et problem, og det er jeg ikke helt klar over, hvordan jeg vil løse. Og jeg tror bare, det handler omkring at kunne komme med alle de problemer, der er. Og så ligesom prøve at se, hvad for nogle teknikker og værktøjer, man skal bruge i forhold til de forskellige vidensteorier, man har fået. Og ja, forhåbentlig så på en eller anden måde, så vil jeg måske prøve på at bestå. Jeg håber i hvert fald, at jeg består. Please. Så. Det er i hvert fald det. Ellers så har det været en mega fed dag. Og ja, det var sådan set det. Og tak fordi I har set med, og vi ses den næste gang. Peace.